er the shit, oh oh. Jeg havde købt fitnesskort, fundet kostplaner mere. Ja, nu er jeg i gang, jeg var klar på det her. Ingen kulhydrat, kun spinat, det er klart. 2020 bliver fedt, oh oh. Men så så jeg news, os I brænder op. Og tredje verdenskrig med Trump og Iran går amok. Hører om covid, Wuhan, hvad er det? Flagermus i Kina, er der noget jeg bør vide? Lockdown blev til virkelighed. Fucking LA lukket ned. Oh oh. Oh oh. Undervisning blev på Zoom. Ensom i et breakout room. Hallo. Hallo. Ser I USA? Black Lives Matter bliver til. Tænker godt jeg er her. Har regeringstillid. Men som tiden gik, jeg var ved at få flip. Samfundssind er the shit. Oh oh. Jeg har lært at bage. Også lært at strikke. Og mor har lige sagt, at jeg er blevet alt for tyk. Jeg skulle spare op. Tag på Interrail. En masse Tinder dates og drik mig ned på festival. Oh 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 oh. Oh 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 oh. Sommer i DK. Oh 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 oh. Oh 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 oh. Mundbind de skal på. Lave smittetal. Solen den står højt. Sig Mette hvad vi skal. Lukker ned igen. Drømmer om en fest. Køen den er lang. Det er ikke til Vigus, det er til et test. Her står vi så nu. Barn åbner op. Jeg har coronapasset, så nu går det hele nok. Fucking floor.